Hej alle sammen og velkommen til den video. I dag skal jeg vise alle mine squishes. Så der samler jeg den her. Undskyld for at jeg ikke taler så meget. Og by the way, så har han kun en soft slå, og det er den her. Ja. Så har jeg vist den her. Ja. Du kan jo godt lige sige, hvad det er. Jeg kan ikke navnene. Hawaii Milkbox, Pom-Pom-Purin, Peach, Airy Mango, roulade, pingvin, citron, sandkylling, pomfritter, sandkylling, dragfrugt, rainbow strawberry, whirlpool, macaroni puff. Den her. Den hedder Billy the Whale. Billy the Whale. Whale. Wow. Skal jeg tage mere den her? Skal jeg tage nogle af de andre? Ja, selvfølgelig. Ja. Du skal tage dem alle sammen. Den her. Den her. Og det er bare den her chokoladedyppede skumfidus ting. Og det er med peanut butter og marmeladebrød. Ja. Jeg skal lige den her. Den her. Som han selv har lavet. Den her svampebob-ting har han selv lavet. Han har også selv lavet tapen. Det er her. Lille bit. Og den sidste, den er ret hård. Eller er det den sidste? Hvor den her? Se hvor sød den er. Men den er mega hård. Og ja, jeg har faktisk fået et spørgsmål ind på min Instagram til om du er en pige, der gerne vil være en dreng, eller om en dreng, der gerne vil være en pige. Jeg er bare dreng. Ja, han er bare en helt normal dreng. Og så et andet spørgsmål er, om han bruger makeup. Nej. Men vi skal gerne have, at jeg lægger et makeup look på, så sådan noget like. Så kan du også lide videoen? Ja. Det var alt for den her video. Jeg håber, I gider like og subscribe. Det var alt for den her video. Jeg håber, I vil like og subscribe. Farvel.